Folk, de spørger, hvor meget min portefølje er på, og jeg kan med sikkerhed sige, at den er lige omkring 700 billion and a trillion 300 million billion dollars. Men så faldt den. Ja, det skal ikke være nogen hemmelighed. Min portefølje har taget et massivt hit, fordi vækstaktier, de bare blevet banket i hovedet her den sidste uges tid, og det har været rough. Men det går nok, fordi i dag har jeg en banger af en video til jer. Jeg håber, I vil like videoen. Følg kanalen, hvis I elsker det content. It's gonna be a good one today. Velkommen til Tesla, Google og SoFi. Rød dag, RKI, oh nej. Here comes the money. Altid godt at starte dagen med en lille smule dabben. Boys and girls, det bliver en sjov video i dag, fordi jeg vil prøve at gætte aktiekursen en måned frem. Yes sir, jeg skal prøve at være spåkone for sindssygt og gætte, hvor aktiekursen på mine forskellige aktier er om en måneds tid. Jeg vil simpelthen gætte på, hvad kommer der til at ske? Og om en måneds tid, lige inden juleaften, når jeg laver den sidste video, inden jeg skal spise juleand og franske toffler og brun sovs, så kommer der altså en video mere om en måneds tid, lige inden juleaften. Og så må vi se, hvor mange af de her forudsigelser, der holdt stik, og hvorfor nogen, der bare gik fuldstændig galt. Så lad os tage dem fra en ende af. Jeg har nemlig tilføjet en ny aktie til min portefølje. Til dem, der er interesseret, ja, jeg tilføjede Clover. Den kan vi egentlig lige tage først. Jeg snakkede i min sidste video omkring Clover, en health-aktie, som jeg synes er mega spændende. Og de havde share diluted, de havde tilbudt en masse nye aktier, og de havde brug for en pengeindsprøjtning. Og det er aldrig godt, når man tilføjer flere aktier. Det synes aktieholderne i hvert fald ikke, for så bliver deres aktier mindre værd. Og så faldt den, og så tænker jeg, så er det nu. Nu hopper jeg ind. Og det gjorde jeg så. Men så dagen efter, så sagde de så, vi hæver det lige, vi tilføjer endnu flere aktier. Og så faldt mine aktier, efter faldet var faldet. Så kom der så 3 dips mere. Og så, nej, det kan jeg ikke det her. Det kan jeg mærke, det har jeg bare en dårlig mavefornemmelse med. Og så læste jeg lidt om dem, og jo mere jeg læste, jo mindre synes jeg egentlig, det var en god idé. Jeg skulle nok have læst først. Men jeg havde Clover ganske kort tid. Selvfølgelig long term. Ville aldrig nogensinde sælge dem. Men så... ja, så kommer jeg lige til at sælge alligevel. Whatever. Men jeg skulle jo have et eller andet at bruge pengene på, og jeg var så tæt på at smide dem ind i aktiesparekontoen, hvilket I har fortalt mig, at man kun kan smide 102.000 i én gang, fordi det er et indskydelsesloft, så der kan godt stå flere penge, men du kan kun skyde 102.000 ind. Husk igen dab. Tak fordi I opklarede det for mig. Så det, jeg stod mellem valget her, skulle jeg smide nogle penge i en aktiesparekonto? Men så kom jeg faktisk også til at tænke på, siden det er et engangsbeløb, man kan skyde ind i, så kan jeg jo altid lige få gjort det, når jeg lige føler for det. Men jeg valgte at tage, hvad jeg tror er en bedre deal. Det er altid risky. Jeg er ikke finansiel rådgiver. Det er finansiel underholdning, og jeg er finansiel fatsvag. Men jeg tog, hvad jeg tror bliver en bedre investering. Og det er simpelthen det her. Det er den første spiller i vores portefølje, og det er NIO. Jeg har købt NIO, og... jeg er faktisk rigtig, rigtig glad for mit køb. Så det er den første aktie, vi skal lige sidde og spå lidt om her. NIO har haft all-time highs på over 60. Men NIO har også lavet den klassiske, vi tilbyder lige nogle aktier til folket. Og ja, så de har faldet lidt, de har blødt lidt, og det har været en Tour de France-etappe, hvor det er gået op og ned. Jeg har købt nogle, og jeg har dem i omkring 38, hvilket jeg synes er ganske fornuftigt. Og guys... just look at this, sick and timing. Man kan ikke time market, men så alligevel lidt. De står lige nu til at være op 4% i pre-market. I love it. Så boys and girls, please give den her video et like og et follow. Det bliver så content i dag. Fordi jeg tror, jeg har timet det. Jeg gik ikke engang efter at time det. Altså jeg har altid været lidt lun på NIO. Og så tænkte jeg bare, jamen nu har de altså blødt et godt stykke tid. Og det ene og det andet. Og satme rende med, om ikke dagen efter, jeg køber NIO. Jeg prøvede ikke engang sådan rigtigt at time market. Jeg købte dem bare, for nu synes jeg, de er sådan rimelig lave, og jeg tror, det er en god langtidsinvestering. Dagen efter, så offentliggør NIO, at de er faktisk færdige med at tilbyde flere aktier. Altså den her stock offering, den er færdig. Den er konkluderet, hedder det. Så det er de færdige med. Det er overstået, så prisen kommer ikke til at blive påvirket negativt af den grund i hvert fald længere. Og samtidig så er der lidt hype for NIO Day, som er sådan en dag, hvor de annoncerer nye projekter og biler, og nogle gange så er der sådan en one last thing, og så præsenterer de et andet crazy samarbejde, måske, I don't know. NIO Day kommer snart, og deres nye bil kommer også snart, og de har bare nogle fede ting i pipeline. Jeg kan lige prøve at finde, og det her, det skal for guds skyld ikke blive en NIO versus Tesla video. Please lad være i kommentarfeltet. Altså lad nu være, tag de trusser ud af fjerben, vi skal ikke skændes, jeg gider det ikke. Det er ikke sådan en video. Men prøv at se her, NIO er fed, Tesla er også fed, jeg synes bare, Tesla er lidt dyr lige pt. Men prøv at se, det er en Chinese EV maker, NIO, og de laver sådan nogle ret fede biler, altså.
Garter sagde, de er fede, altså. Og Tesla er også seje. Lad nu styre jer. Tesla er også fed, ikke også? Men hvor tror jeg så, at NIO kommer til at trade om en måneds tid, når jeg skal lave min update-video? Jeg tror klokkeklart, at NIO de kommer til at trade omkring kurs 45. Yes, I said it. Lige nu, der står de allerede til at være fløjet over 40 i pre-market, og ja, jeg ved godt, at alting kan ske. Det kan være, at de er minus 10, når dagen er omme. Men jeg tror, NIO de kommer til at have rigtig meget fremgang, fordi der har været et EV-pop i markedet. Sådan noget som ChargePoint, sådan noget som Tesla, sådan noget som Lucid, sådan noget som Rivian. Altså, der har bare været rigtig meget hype i EV-markedet. Amerika med deres store infrastruktur, hvor de skal lave flere ladestationer. Det er selvfølgelig i Amerika, men der har været rigtig meget hype med EV-markedet, og det kommer kun til at blive større, tror jeg. Men NIO har ikke rigtig fået lov til at hoppe med på den hype, måske fordi, at den kinesiske regering har nogle af de her sikkerhedskontroller, som har ramt Didi og Baba og så videre. Og jeg tror, de er blevet holdt lidt nede, og de har ikke fået det der pop endnu. Og den anden dag, der kom der et nyt price target ud fra en Wall Street analytiker, og han mener, price target er fair value omkring $65. Lige nu, der ligger de altså lige under 40. Jeg tror, NIO har rigtig gode tider foran sig, og jeg håber på 45. Nej, vi siger 48. NIO 48. Jeg noterer det på min telefon. Det er min første forudsigelse. Om en måneds tid, så er NIO i 48. Yeah, I said it. Aktie nummer 2, som vi skal lave forudsigelse på, det er også nogen, jeg er rigtig glad for, at jeg har fået købt mig ind i. Desværre så har jeg nok købt lidt for højt. Det er Open Door Technologies, ejendomsmæglerfirma, som går efter den her iBuyer-strategi, hvor de har en algoritme, som bare lynhurtigt vurderer, jamen, hvad er dit hus værd, hvad er der blevet solgt i nærheden, hvilken pris er det, hvad kan vi købe det til, for at bagefter lige lave nogle enkelte renoveringer, og så sælge det videre for et profit. Det har de sin computer, en iBuyer-algoritme, som kan regne ud, og så den tjener de penge. De havde vanvittige earnings. Hvis vi bare lige tager de sidste 3 måneder her, så er det gået kanon for Open Door. Jeg havde dem helt nede i 14, hvilket er lavere end det her. Og så solgte jeg dem for sådan 7.000 kroners gain eller sådan noget. Det var så tåbeligt, men ja. Jeg er rookie. Men det er kun gået en vej, og det har været en bumpy rope, men det har været opad. Det her, det var efter earnings, hvor de altså bare var helt oppe på toppen. Og så er det altså begyndt at dale lidt igen, hvilket er rigtig, rigtig træls her efter earnings, at de begyndte at dale. Også fordi jeg kom til at købe ind lidt for... Der er rigtig mange, der gerne vil se det her. Yes, I kan se, jeg har ejet dem på et tidspunkt her til 18, men jeg har også ejet dem... Yes, lige præcis, jeg har ejet dem helt hernede i 14,17. Johnny, hvorfor solgte... Jeg kan næsten ikke altid se på det. Ja, men I kan se, at jeg købte den her, hvilket var på toppen af isbjerget. Det er så træls at se, ikke også? Så har jeg lige solgt lidt ud her, mener jeg. Jeg mener, jeg solgte en lille smule ud. Eller købte jeg et dip her? Jeg tror faktisk, jeg købte et dip her. Jeg kan ikke engang huske det. Men i hvert fald, I kan se, siden jeg kom ind, altså, det er så typisk. Altså, det er altid, når man køber, så falder de. Og det er rigtig træls. Hvis jeg skal komme med et par begrundelser for, hvorfor jeg tror, at Open Door er faldende lige nu, selvom de havde fantastiske earnings og har en rigtig god fremtid foran sig. Så er der Chamath, ham der spæk-kongen, han har skudt midler i dem. Han er sådan en aktiehaj, som bare investerer kæmpe summer i firmaer, han tror på, og så sælger han ud igen for det dobbelt eller sådan noget. Han har tilbudt den gode gamle dilution, aktie-dilution, hvor man tilbyder flere aktier for at få flere, mere kapital i firmaet. Det har han tilbudt ved Clover, faktisk grunden til, at jeg er ude af Clover igen. Han har også for nylig gjort det med SoFi. Min elskede SoFi. Og folk de frygter lidt, at det også kommer til at ske med Open Door, og jeg går ud fra, det er en af grundene til, at der altså bliver solgt lidt ud af Open Door lige pt. Udover det, jamen, så kan det også godt være, at den bare har, altså, er lidt høj, fordi som I kan se, hvis man havde haft den her nede i 14 et eller andet, jamen, så ville man stadigvæk være 33% op eller sådan noget. Så, selvom den er faldet så meget, som den er. Så altså, måske skal den også lige trække vejret og køle lidt af. Altså, hvis man siger, snittet årligt er 8%, så er det ret vildt, at man stadigvæk er op med 33% i Open Door, hvis man havde holdt fra bunden af, hvilket jeg ville have gjort, hvis ikke jeg havde solgt. Men, hvordan kommer det så til at gå for Open Door? Jeg skal jo lave en forudsigelse med, hvordan det kommer til at se ud om en måneds tid. Og jeg må indrømme, jeg er lidt lunken på dem. De er high flying. Det går rigtig godt. Det kommer til at gå godt i fremtiden, tror jeg. Men jeg er bange for, at de godt kunne køle lidt af her. Og jeg har købt for tidligt den. Man kan aldrig time markedet, who knows. Lige nu, der handler de omkring 19. Jeg tror om en måned, jeg tror altid, at de ligger på 20. Og har ikke rigtig bevæget sig.
Så jeg kalder den 20. Den næste aktie, som jeg skal forudsige i min portefølje, det er intet mindre end gode gamle Didi. Jeg er simpelthen forelsket i Didi, og nu har jeg både NIO og Didi, som er begge kinesiske aktier, hvilket er noget risikabelt. Især Didi. Didi er virkelig høj risiko. Og altså, jeg kunne stå til at miste alle de her penge, hvis de bliver delistet nærmest, så det er fandme også risky. Jeg har også overvejet at pille lidt ud af Didi, og så smide lidt mere i NIO. Fordi NIO går i det mindste ikke igennem sådan en sikkerhedsprobing lige nu. Men Didi, jeg har 10% overskud fra dem lige nu. Jeg har været oppe på næsten 30. Men jeg solgte altså ikke. Jeg holdt. Og Didi, I kender måske allerede historien. Hvis ikke I gør, så blev de public her omkring $14. Jeg købte ind i 15. De peakede på 16. Og så sådan dagen efter, eller to dage efter, at de gik public på det amerikanske marked, så kom den kinesiske regering ud og sagde, hey, vi skal lige undersøge jer. De tog deres app af App Store'en, og de lavede sådan nogle probings, hvor de ville undersøge, om de havde haft monopolistisk adfærd, og aktien, den blev halveret, altså efter et par dage. Det var skrækkeligt, ikke også? Så ser man sådan en IPO som Rivian, der bare dobler op, ikke også? Ja, og så er der NIO, som dobler ned. Altså, det bliver halveret. Det er skrækkeligt. Men jeg solgte hernede et sted, hvilket jeg var glad for, fordi den blev bare ved med at falde. Og så købte jeg faktisk ind helt hernede i 7 et eller andet sted, tror jeg. Jeg har dog købt lidt flere aktier, så hvad er mit gennemsnit egentlig nu? Det er 7,69. Ja, jeg købte faktisk ind helt ned i bunden, men så har jeg investeret lidt mere i den, så nu er mit average 7,69. Hvad kommer der til at ske med Didi? Jo, i december, der skulle det gerne være finalized, den her security probe fra den kinesiske regering. Der skulle de gerne komme med en afgørelse. Didi, de har sat en masse penge til side til en eventuel bøde. Og man har kigget på nogle af de andre kinesiske firmaer, som har fået de her bøder, og de har ikke været lige så store, som man havde frygtet. Så der er håb forude forhåbentlig. Joe Biden, han har også et møde med den kinesiske præsident, hvor man også altså må anse det som en åben mulighed for at snakke lidt om økonomi mellem Amerika og Kina, og at man ikke er interesseret i at ødelægge den. Så jeg tror på det gode, selvom det er en high risk stock. Det er det virkelig. I december, der skulle det altså gerne være afgjort, hvad der kommer til at ske med Didi, og hvilken bøde de får, og appen skulle gerne være up and running igen, og så videre. Og lige nu, der trader den omkring 8. Da den IPO'ede første gang, var den på 14, steg hurtigt til 16. Så den er jo faktisk det halve af, hvad den var på i 16, få dage efter, eller faktisk på dagen, den udkom. Så den er halveret lige pt. I december, når den kinesiske regering går ud og siger, hey, det er en og det andet, så tror jeg, når jeg laver den her video om igen om en måned, jeg er meget optimistisk, det skal man være, så tror jeg, at Didi trader i kurs 12-13. Lad os sige 12. Jeg tror, at Didi trader omkring kurs 12 næste måned. Jeg kommer til at se så dum ud, hvis det her det bare fejler. Eller også så er Didi blevet til DDD, nemlig som i DDD-listet. Jeg tror, den trader i 12, og jeg tror ikke, det er højere end det. Jeg tror ikke, den kommer op på 16 igen, fordi de har jo haft et elendigt quarter. Det må man tro jo. Fordi at altså deres earnings bliver ikke prangende. Fordi at det kan godt være, at de er tilbage, hvis det sker. Altså, de kommer tilbage, alt er godt igen. Nej. Fordi de må virkelig have haft reduceret indtægt i den tid, deres app har været nede, og de skal komme sig over det her, og så videre. Så jeg tror ikke, den kommer op i nærheden af 16, men jeg gætter på 12. Ja tak, det skal nok blive pinligt. Så er der den næste aktie i min portefølje, som er ChargePoint Holdings. Jeg har et gennemsnit på lige under 19. Lige nu, der trader den i 26. Jeg har et massivt plus 44% afkast i den, og jeg har altså solgt fra et par gange i ChargePoint, så det er en kæmpe stor vinder for mig, men den har altså også været en taber for mig tidligere, så jeg tror, og jeg har tjent på den overordnet set, men jeg har altså også mistet mange penge på ChargePoint Holdings. Hvis vi kigger her det sidste års tid, den har været helt oppe i 44, hvilket er vanvittigt. Lige nu, der er den altså noget længere nede, og trader hernede omkring 26 stykker. Hvis vi kan kigge på den i pre-market, der ser den op til at være op med, den så ud til at være op med 3%. Og som sagt, growth stocks, de har bare blødt rødt her den sidste uges tid. Jeg gik fra at være 150.000 op til at være op med 30.000. Det har været hårdt at have vækstaktier, og det er derfor, man nok skal diversificere lidt over i blue chip stocks. Det burde man måske nok, men I kender mig. Men den ser ud til, at det begynder at gå op igen, og jeg har ikke set noget endnu, men
den første infrastruktur bill i det amerikanske, hvor man vil sætte penge af til at lave ladestationer osv., den er trådt i kraft, men det er kun halvdelen. De diskuterer stadigvæk den anden halvdel, så vidt jeg er informeret, og det venter man stadigvæk på. Så der er mulighed for endnu et pop for ChargePoint. Men den har altså allerede gainet ekstremt, som I kan se. Altså bare mig er jo langt over 40% oppe. Så den er på 26 nu. Når den næste den bliver underskrevet her inden længe, så kan de måske poppe lidt op. Altså nu sidder jeg og prøver at lyde som en ekspert, der er overhovedet ikke. Men den kunne måske godt blive en 28-29. Så kommer der earnings i december fra ChargePoint også. Og når man har kigget på rigtig mange andre inden for EV-segmentet, så har mange af dem altså præsteret bedre end forventet earnings, fordi at EV-salget det bare stikker af. Og dermed også ladestationer, håber jeg, selvom de også bare generelt laver for, altså ikke for privatpersoner, men også for alle mulige andre. Anyways, jeg tror, de kommer til at slå deres earnings, og jeg tror også, at den der ekstra infrastrukturaftale, den er også på plads her. Så, ej, jeg siger ikke 30, det er simpelthen, jeg siger 29. Og det er godt. Det er rigtig godt, hvis det er 29. Jeg siger 29 om en måneds tid for ChargePoint. Så kommer vi til den. Min baby. 50% af min portefølje, som er i én aktie. Altså, det har været 100%. Min lille baby. I love it. SoFi. Hvis ikke man kender den på det her tidspunkt, så magter jeg næsten ikke at forklare det. Men okay. Det er en one-stop app for everything banking. De kan give dig huslån, billån. Du kan handle aktier der, du kan krypto har de også mener, og du kan simpelthen alt med den her SoFi app. Det er alt bankfinansielt relateret i en enkel app. Altså studielån, you name it, og så videre, selvom de godt nok er på pause lige nu på grund af sådan en CARE Act. Men de starter også op igen i januar. Det sjove, SoFi var faktisk bygget på studenterlån, hvilket er lidt på pause, fordi lige nu der kan man låne sådan et eller andet studenterpakkelån igennem staten her under corona og det ene og det andet. Men det kommer også til at starte op igen sidste januar, så vidt jeg ved. Så det hele deres firma egentlig oprindeligt er bygget på, har været sat lidt på standby på grund af noget, regeringen har vedtaget. Og alligevel buller de bare derudad. Jeg elsker SoFi, men jeg er skuffet over SoFi. Jeg er skuffet er måske så meget sagt, for altså, jeg har et afkast på 29, og det er endda efter, jeg har averaget lidt op. Mit afkast har været helt op i nærheden af 50, og det kan se, jeg har plus 82.000 her. Det, realistisk set, så er det nok nærmere 200.000, men jeg har solgt fra mange gange og prøvet at diversificere lidt ud. Hvilket man jo godt kan være lidt ked af nu, fordi at, havde jeg ikke averaget op, så tror jeg stadigvæk, mit afkast havde været på 40%, og hvis jeg bare havde smidt en 600.000 i SoFi, og så havde haft det afkast, jamen, så havde jeg været millionær nu. Så spørgsmålet er, kan jeg stadigvæk nå at blive millionær i år? Jeg kan selvfølgelig også betale skat og sådan noget. I know, I'm just kidding. Men jeg er stadigvæk glad for min beslutning. Eller jeg ville da hellere have haft, jeg stadigvæk havde det hele i sofa, og så solgt nu. Men det var stadigvæk godt nok, at jeg fik diversificeret lidt, fordi det er bare den, altså den mere sikre måde at gøre det på. Og selv nu er jeg jo alt for tungt investeret i SoFi. Og SoFi, jamen det er faktisk ikke gået så godt. Fordi det der er sket, SoFi har haft et fantastisk run. Jeg købte ind helt hernede i 14, jeg købte lidt i lige under 15, og så er det svært averaget lidt op, så mit average er 16 et eller andet nu, men jeg købte faktisk helt ned. Jeg tror en dag, jeg fik den, jeg var ude at løbe en dag, hvor jeg sådan løb med appen i hånden, fordi jeg bare var sådan lidt, hvorfor er det så lavt SoFi? Og jeg købte faktisk i 13,96 eller sådan noget, hvilket er sindssygt. Men jeg har desværre averaget lidt op. Jeg skulle have købt mere den dag, men det, man kan ikke time bunden. Men I kan se, vanvittigt run SoFi har været på. Og så lige her, det var lige inden earnings, så solgte folk ud. For de sidste earnings, der faldt vi med 20%, fordi at, ja, der var der lige en one-time expense. Så folk de begyndte at sælge ud her op til earnings. Og det her, det er dagen før earnings, mandag den 9. til tirsdag den 9. her. Og så mener jeg, det var en onsdag. Ja, her der står der onsdag den 10. Det var nemlig en onsdag, de præsenterede earnings, og folk de havde solgt ud. De var bange, og så laver de double beat. Boom! Fyrer op igen. Men se, hvad der er sket her. Vi er faktisk røget lavere ned, end vi var, før earnings blev præsenteret. Alle de gains, som også so far boys and girls, gents and gals, vi fik. Alle de gains, de er faktisk væk igen. Og det var et double beat. Double beat earnings, de increased guidance, altså vejledende tal for, hvordan det vil gå i Q4 og næste år. Dem increased de. Det kommer til at gå endnu bedre, end vi troede. Alligevel, alle gains fra earnings er væk igen. Højst sandsynligt, fordi vi har haft et godt run,
Og måske også fordi, at den der bankcharter, jeg blev ved med at forherlige og sige, åh, når bankcharteren kommer, når det bliver skrevet under fra amerikansk side, fra statens side, nu er I officielt blåstemplet en bank, jamen så går aktien amok. Men den skal også snart til at lande. Og OCC mener jeg, de hedder, det er dem, der sidder med de her afgørelser, hvem der får godkendelse og hvem der får afslag til at være officielt opererende banker, hvilket gør, at man kan låne penge ud til bedre renter, og man kan låne kundernes penge ud, og alt, altså jeg har set sådan nogle grafer, alt bliver bare bedre i SoFi's regnskab, hvis de får en bankcharter, når de bliver en officiel bank. Og OCC har sagt, jamen det skulle faktisk være en af de her uger, at de melder det ud. Det kan være, at SoFi har meldt det ud, når jeg har postet den her video. Men skulle det ikke også snart komme? Og onden tunger, som måske også har solgt lidt af sin egen aktie, vil jo også frygte, at hvad nu hvis, jeg kan næsten ikke få mig til at sige det højst, men hvad nu hvis SoFi får denied, får afslag på deres bankcharter? Jeg får helt kuldegysninger ned ad ryggen her, fordi at, jeg vil ikke være dramatisk, men det er en halvering, tror jeg. Jeg tror, det er en halvering af aktien. Det tror jeg 100%, og det mener jeg. Lige nu trader SoFi omkring 20, efter vi er faldet fra næsten 24. Lige nu trader den omkring 20. Hvis de får afslag på bankcharteren, så falder vi til 12, tror jeg. Det er selvfølgelig ikke en halvering. Jeg tror, vi falder til 12-13 stykker, det tror jeg. Jeg tror nok, den skal stige igen, og jeg tror også nok, de skal få den godkendt senere hen, men det vil være et kæmpe spark i nødderne. Men jeg bliver nødt til at være positiv, jeg bliver nødt til at tro på, at den går igennem. Jeg tror også, den går igennem. Anthony Noto, CEO for SoFi, har sagt, at det er the last mile af den her bankcharter. Han kan selvfølgelig ikke officielt sige noget, det må han ikke. Men han siger, at det er the last mile. Så lad os antage, at det er et maraton, hvor de har løbet 21 miles. Det her, det er den sidste mile. Jeg ved ikke, hvor meget maraton er i miles, whatever. Men det skulle være lige om hjørnet. Helt seriøst, den kunne komme, efter jeg har postet den her video i dag. Men jeg skal komme med en forudsigelse. Jeg tror, bankcharteren kommer, og jeg tror SoFi, altså vi har været næsten oppe ved 24-25 stykker, da earnings blev droppet. Jeg har faktisk længe sagt til mig selv, og jeg har set mange af mine sådan kollegaer, der også har SoFi, eller andre, som også har investeret i SoFi, der er mange, der har price target på $30, når bankcharteren kommer, hvis den kommer. Jeg håber på 28. Bankcharter, 28 om en måned. Det er det, jeg byder på. Så bliver det spændende at se. Hvis alle de her bud, de går hjem, og jeg er ekstremt bullish. I kan høre det på mig, hvordan jeg bare sidder og taler om, hvor højt de her. Men man skal også være optimistisk. Altså, det kan også være, der kommer en finanskrise, og så er de alle sammen i 10. Jeg ved det ikke. Men hvis alle de her, de går hjem, ikke også? Så er jeg uden tvivl millionær inden år 2022. Efter at have investeret her i en, ja, lidt over det, lidt mere end et halvt år. Jeg har så også skudt 700.000 ind, men hvis jeg så laver fra maj til december 300.000 og bliver millionær, så vil det også være en ret fed historie. Men hvem ved? Hvem ved? Det går jo aldrig, som man tror. Jeg har skudt 700.000 ind. Måske så er jeg på 1 million året om. Det kan også være, at jeg er på 400.000. Jeg glæder mig om en måned, når fremtidsjohnny skal se det her. Så glæder jeg mig til at se, hvad der ramte plet, hvis der overhovedet var noget.